Action. Og goddag og velkommen. Klokken danner lige et par minutter i 8. 2 minutter i 8. Jeg har lavet, jeg ved ikke, 7 timers video i dag. Og det er min aftensmad video. Jeg vil have opvarmet suppen. Lad os lige lukke her, mens jeg snakker. Sådan der, min harddisk. Den der er sat til ekstern harddisk på sin fuld. Så jeg vil overføre 110 GB mere for den her. Det er min gamle ekstern her, så fordi hver gang jeg lige... det er lige sådan 40 GB, når jeg så lige optager 3 timer, når jeg kigger på de der billige brugte biler. Så er det altså lige 35 GB. Det er altså anden gang i dag, jeg gør det. Så det ligger her. Det, så når jeg er færdig med det her, skal jeg også uploade af det der resten af aften her. Yes, jeg blev ikke færdig med det, så det vil jeg kigge videre på i morgen her. Og yes. Jeg skal bare have spist og suppe. Det kan vi da gøre herinde i mit fint telt her. Jeg skal have et glas vand med ind, fordi... Det er jo selvfølgelig varm suppe. Lad os lige dæmpe lyset en lille smule. Yes, jeg har et ekstra sæt batterier. Det er 5 eller 6 store D-batterier, jeg har. Hernede, den her har nogle ekstra, heldigvis. Men at det kan brænde 20 timer eller sådan noget. Yes. Det er meget simpel aftensmad. Nu har det jo godt nok startet nu her. Lad os bare slukke for det. Eller i hvert fald på en. Fordi jeg kan ikke have det hele. Jeg tror ikke, jeg kan have det på. Jeg finder en kniv ned her. Skal jeg ikke... Jeg kan faktisk godt ramme nede min tær. Jeg skulle lige flytte min tær lidt hurtigt. Det kan jeg godt finde. Sådan der. Yes. Nå, så lad os lige... Lad os lige røre lidt rundt her. Det var meget godt, det jeg lige gjorde. Nu vil jeg ikke vente 5 minutter mere. Jeg mangler lige 7 minutter af film her. Så må være pauset var 2 timer og 20 minutter. Jeg ved ikke, hvad jeg står og laver her, fordi jeg er ved at være træt her. Men jeg mangler også lige at skylle mit vasketøj op og hænge på plads, så der kommer med sandt en video mere end det her. Nej, det kan nok det ikke lige være her. Yes. Jeg vil starte med at spise det her. Det er jo brændende varmt her. Yes, vi går ind lige 2 gange, der er kommet salt i, og så det er sådan noget, en dåse billig asparso fra Lidl. Så lavede jeg pastaskruer i går her. Og så har jeg gemt pastaskruer til i dag her. Åh ja. Og vi har saftevand. Det skal vi ikke have. Skal ikke have saft. Lad os bare hælde ud. Det plejer jeg normalt ikke at gøre. Jeg hælder ikke mit saft. Men jeg skal ikke have saft og vand til suppen her. Nu har jeg startet med at lave første video dag 10:07 i morges. Så jeg kommer nok til at sove. Jeg kan sove nat her. Og 10:07, der startede jeg med at kigge på de der billige brugte biler. Og 2,5 timer, der har jeg også uploadet. Kigget på nogle af dem, og så er så fortsat. Så det var en masse video, det er lige meget. Men nu har jeg fået lavet det video, nu gider jeg ikke mere dag. Klokken er 3:08. Så jeg vil uploade. Jeg vil uploade den her video her, så vil jeg gå i gang med den her bilvideo. Jeg skal have et større telt, fordi jeg går ikke ordentligt rundt herinde. Der er faldet noget på gulvet her. Der er min lygte her.
eller andet her. Der. Lommelygte. Skal ikke ligge hernede her. Yes. Jeg har også en lille lampe her. Det er den gamle der. Skulle en så heller ikke ligge der. En lommelygte. Så den er fandt nede, den kunne ligge et andet sted. Yes, jeg har et problem med det her stativ her. Fordi jeg har foldet det ind og ud flere hundrede gange, flere tusind gange, ja. Yes. Jeg skal ikke have til at sparke til bordet her. Jeg skal være lidt forsigtig, når jeg spiser med mit bord her. Nå ja, så skal det forsigtige bevægelser her. Yes. Værsgo. Velkommen til mit spisetal. Det smager ikke særlig godt, det der creme og spare sofaliten. Så jeg lige puttet nogle pastaskruer i her. Det er varm. Det plejer super at være. Jeg kan ikke lige spise det. Det er mega varmt. Jeg kan ikke spise det hurtigt. Så det er bare en video af mig, der bare sidder og spiser varm suppe. Nej, så vil jeg uploade det her. Så vil jeg finde en ny film på Netflix. Så vil jeg begynde at uploade det der bilvideo, halløj. Jeg har jo aldrig haft en bil. Jeg kender ikke de bilmodeller, der er kommet frem de sidste 20 år. Jeg kender selvfølgelig nogle af bilmærkerne Ford og alle de der, hvad de hedder, Toyota-mærker og sådan noget. Men jeg kender jo ikke alle bilmodeller, men det gør jeg så lidt nu. Når jeg kigger så mange timer på biler. Jeg kender mange af bilmodeller med navne og sådan noget. Men det er jo ikke det hele, jo. Men jeg tror, at min første bil, så køber jeg en nogensinde. Det bliver et eller andet, jeg bare betaler kontant. Mellem 8 og 15.000. Jeg skal til sommer 2023. Om 2,5 år, det, så har jeg altså betalt 7,5 år på dit online lån. Når jeg er færdig med det til maj måned i 2023, så begynder jeg altså ikke at låne et nyt billån. Det kan godt være, at jeg gør det om mange år. Det er nemmere, at jeg bare smider 10.000 til en eller anden brugt bil, som er synet, som jeg måske ikke kan køre i 20 måneder eller sådan noget. Det kunne være en Ford Mondeo stationcar. Det kunne være en gammel Ford Mondeo stationcar. Eller en anden stationcar, end jeg kan ligge bag i. Så
hvis jeg lægger 12-14.000 til en brugt bil. Og det skal være så en, der er sådan rimelig nysyn, og der er måske sådan 20 måneder tilbage syn, så har jeg jo noget at køre i 20 måneder. Så hvis der nu bryder sammen i løbet af et halvt år, jamen så har jeg kun mistet de der 12.000, så har jeg jo ikke begyndt at bruge 40-50.000. Men nu må jeg lige se, hvordan det går. Jeg skal have et kørekort først, så det er jo lige meget. Så. Men hvis jeg boede sammen med en kæreste, jo, så kunne jeg jo godt have haft en bil i mit navn, og hun kunne låne den, men det gør jeg jo ikke. Jo. Bare holde videoen under et kvarter, jeg skal ikke gøre det. Det er for åndssvagt, at jeg bare sidder her. Eller hvad? Det er selvfølgelig ikke meget video af... Det kan vi også bare, så nogen synes det er sjovt. Jeg er bare træt. Lad os bare spise den sup. Der er ikke mange, der laver video. De sidder og spiser suppe i telt i deres stue. Det er vist kun mig, der gør det. Så. Yes. Men det er fordi, jeg skal spise, så jeg kan ikke sidde og snakke sådan helt vildt. Det kører man jo heller ikke. Så. Nej, det glemte jeg. Ved du hvad, jeg kunne putte nogle par kødboller i, du kan have gjort. Det glemte jeg. Jeg kunne putte en håndfuld frosne kødboller i. Optaget 12,5 minutter. Lad os bare stoppe videoen. Så kan jeg hoppe ud af teltet, så kan jeg sidde og spise. Så er det kun en del, der er så rigeligt. Jeg har lavet 20 videoer der. Yes. Lad os gøre det. Vi har 1 minut. Jeg vil bare stoppe videoen her. Inden jeg begynder at kravle ud. Yes. Puha. Yes, lad os komme ud af teltet her. Jeg kan også optage, jeg bare sletter videoen. Så sletter jeg bare den anden del her, vi har den i. Lidt her. Yes, lad os komme ud her. Ja. Mit vand. Yes, tak for at se med. Men jeg er ikke helt færdig endnu. Jeg mangler mit vasketøj her. Yes, kom.